Vi skal en lille tur til Marokko, ja. Som er sådan en sådan trend, der sådan har snedet sig ind. Og det er jo lidt sådan, at først er der nogen, der sådan tager lidt med hjem, og så lige pludselig så kan man se det næsten i alle magasinerne, ikke? Og nu er det faktisk sådan, at der er flere forskellige brands, som er sådan nogle tilgængelige brands, kan man sige, som er begyndt at have det med i deres kollektioner. Og når du siger tilgængeligt, så mener du prismæssigt? Så mener jeg prismæssigt, ja. Okay, godt. Lad os begynde med det her bord. Ja. I udgangspunktet, der er det jo virkelig bare et helt almindeligt sofabord, ja. Er det ikke rigtigt? Jeg har taget et lille sofabord med, som er bare mit eget lille sofabord her faktisk. Ja. Og det, som jeg synes, det er, at tit er det jo sådan, at så har man sofabord, men man vil jo ikke lige skifte ud, fordi nu er der en ny trend, ikke? Nej. Så har jeg til gengæld taget de her fine fliser her fra Fire Earth hedder de, som laver sådan nogle cementfliser, og det er faktisk det er ligesom, du ved, det har de der sådan lidt lækre matte. Præcis. Og det er egentlig til at ligge på gulvet, ikke? Men jeg har lige sat nogle dutter under her. Ja. Og så giver det nemlig, og jeg tænker også på spisebordet, du ved, som lige til at sætte sin varme gryde på. Lige præcis. Så det giver bare noget ret sødt og noget ret fint, at der lige ligger sådan en lille... Det bryder lige. Ja, og det der er, det er, hvis nu man for eksempel har 4, så ender det faktisk, det ved jeg ikke, om man kan fornemme, men så kan det faktisk ende med at blive sådan et helt meget smukt mønster, der hænger sammen. Så er tæppet, der ligesom indrammer så er der tæppet. Vores lille stue her. Så er det, ja, lige præcis. Og det, i virkeligheden så er det tæppet, der sådan er udgangspunktet for hele stilen, hvor du kan ændre hurtigt. Jeg mener, det koster omkring 2.000 kroner, det her tæppe, og det er jo faktisk et ret stort tæppe. Og normalt er de her marokkanske tæpper sindssygt dyre, fordi det er jo noget, som er unika, som man henter hjem, ikke? Men nu har ellers, for eksempel, de har det her tæppe, og det kan man jo bare lige købe på net. Altså, det er nemt med bare. Det er tilgængeligt, og det er nemt at have med at gøre. Og faktisk, i tæppe er noget af det mest effektfulde, synes jeg, hvis man vil ændre looket i et rum. Lige præcis. Det skaber og det giver sådan en ø i rummet, ikke? Fuldstændig. Så jeg synes faktisk, det er et rigtig, rigtig fint lille bud på et marokkansk inspireret tæppe. Så er der billederne bag dig der. Ja. Vi er ude i noget palmeværk. Ja. Vi kunne også have været på Bali. Vi kunne være på Bali. Ikke, vi er i Marokko. Vi er i Marokko. Nej, men det, du ved, jeg tænkte sådan lidt, planter lige nu, det er jo et stort hit. Og palmer er også et stort hit, og det er jo igen det der med, at man trækker syden med op. Og det har jeg siddet og lavet i går aftes selv, og det har taget mig 10 minutter at lave. Og jeg ved ikke, om vi har sådan nogle step-by-step billeder, fordi jeg har faktisk bare taget et stykke papir, og så har jeg taget et almindeligt eller sådan palmeblad fra en plante, jeg har købt i IKEA, så det er ikke, som der står lige bagved der, lige præcis. Og et andet lille blomsterblad, og så har jeg simpelthen bare spraymalet med sort spraymaling ovenpå. Og det er meget sejt, kan man gået det der. Ikke? Jo. Altså, og rammen her, den ligger på 80 kroner, tror jeg, i IKEA. Ja. Og så kan man altså lige pludselig lave et lille kunstværk, og alle mulige blade. Du kan jo også tage, bøgeblade, alt muligt, og så begynde at lave sådan en effekt. Den her, så det er blevet ret så er der alt nemt. Det venter vi lige med, fordi sofaen og puderne, puder, dem kommer man ikke udenom, hvis man vil bilde sine venner ind, at man har været på i Marokko, ikke? Og det her, det er trend lige nu er jo også de her, at man igen også har de her palmeblade. Og den her, den har jeg været ude og låne. Ja. Som jeg synes også er rigtig fin. Er det, den er sådan lidt... Jamen det er en tynd historie. Ja, det er faktisk lidt fint. Helt fin og enkel. Ja. Men den her... Den har min datter faktisk syet. Ja. Og vi har været... Man kan måske også godt lige ned i bunden se, at vi er 12 år. Men den er jo helt vildt fin. Ikke? Den er så sød. Og vi har været... Jeg tager lige det her, fordi jeg vil lige vise, at det er jo faktisk et tørklæde, som vi har købt i en genbrugsbutik. Sådan der. Og det er altså virkelig moderne. Jamen det her, det koster 15 kroner. Okay, og prøv at puder og pudevår er noget af det dyreste i forhold til, hvad man rent faktisk får for det, lige præcis. Så det er fantastisk god gå i genbrugsbutikker og købe nogle fine tørklæder, og der er nemlig også noget af det her, som har... Altså hvis man begynder at gå på jagt, så kan man altså finde nogle af de helt rigtige mønstre. Ja. Så er der planten her, den har du sat ned i... Så er der kurve, som jo også er rigtig sådan marokkansk. Altså det der sådan helt, det der sådan... Men der er også de der kurve, måske man kender med låg, hvor der sådan er en lille top på. Altså sådan meget det der sådan kurve på kurve og sådan noget der, ikke? Altså have sådan noget her med, hvor man har sin... og det her, de er fra Søstrene Grene, det er altså heller ikke det 70 kroner måske. Og det fede ved dem, det er, at du kan gemme alt dit rod. Ja, lige præcis. Bare, og det er igen det der med, at altså igen, som jeg siger, Søstrene Grene, altså de begynder sådan at trække det ind i alle sammen. Ja. Og så er det jo også naturmaterialer. Præcis. Således kom I med på en tur til Marokko. Jeg håber I er nødt til.